Underoverskrift: tilbudspriser. Før- og nu-priser kan bruges til at fortælle forbrugeren, hvor meget de kan spare på et tilbud eller udsalg. Sammenligningen skal dog afspejle en reel besparelse og må ikke være kunstig. Før- og nu-priser bruges til markedsføring og annoncer til at angive den besparelse, en kunde kan opnå ved at købe en vare i forbindelse med et tilbud sammenlignet med normalprisen. Når en forretning reklamerer for et tilbud og angiver før- og nu-priser, skal det kunne dokumenteres, at varen faktisk har været til salg til den førpris, der er angivet. Det er et krav, at førprisen skal have været gældende i en længere periode, umiddelbart inden prisen på varen er blevet sat ned. En periode på 6 sammenhængende uger anses for at være en længere periode. Det er vildledende markedsføring, jævnført markedsføringslovens paragraf 5, at sætte prisen kunstigt op til 6 uger med det formål at sælge varen som udsalg, nedsat eller rabat osv. Hvis en vare f.eks. gennem året har kostet 1000 kr. Og bliver sat op til 1500 kr. I 6 uger for herefter at komme på udsalg til 1000 kr. Igen, er der tale om vildledning, som er ulovligt. Nu-prisen må kun markedsføres som et tilbud i en kort periode, hvilket som udgangspunkt er 2 uger. Der er undtagelser til reglerne for før- og nu-priser, når det kommer til sæson- og dagligvarer, introduktions- og åbningstilbud, mængderabatter og kombinationstilbud/pakkepriser.